Hej, du kigger på den her side, eller den her video, fordi du er interesseret i at blive frivillig i forbindelse med at Cold Hawaii PWA World Cup'en i Klitmøller. Vi har lavet det her for at gøre det nemmere for os alle sammen. Det du kigger på her, det er de tidsrum, hvor vi har behov for hjælp i forbindelse med caféen. Der er sådan en tabel hernede, hvor der er allerøverst, jamen der er der angivet, hvornår det er, nemlig i september måned 2011, og så står dagene med dato derhen af. Lige nedenunder, der står de tidsrum, hvor vi har behov for hjælp. Allerøverst her til venstre, der står nogle dummy-navne, som du bare skal ignorere. Og hvis der er andre, der har meldt sig på, så står der flere navne dernede af. Det du skal have fat i, det er den her lille hvide boks, som man kan skrive i, og der skriver du i første omgang dit navn. Og så registrerer du simpelthen henad ud for dit navn de tidsrum, hvor du kan. Og for mit vedkommende, jamen der kan jeg så måske søndag, kan jeg fra 16 til 18, og så kan jeg ikke rigtig fra onsdag igen, der kan jeg igen fra 16 til 18, fra 18 til 20, og 20 til 22, og så må man se, jamen, så kan jeg lørdag igen, og der kan jeg fra morgenen af, og det er det. Når så du er færdig, så scroller du helt hen for enden af den her tabel, som står nede i nederste højre hjørne, der er sådan en save-knap, og så trykker du save. Og så kommer der sådan en lille pop-up her, hvor du skal registrere din e-mailadresse og dit telefonnummer. Og så trykker du save. Og så lander du på den her side, hvor der står tak, i det her tilfælde til mig. Og så er du registreret som frivillig. Du kan altid tilgå den her registreringstabel via den internetadresse, som du har fået tilsendt. Hvis du opdager, at det er helt skidt, der er simpelthen opstået en fejl, du kan i virkeligheden meget mere, end du havde troet, du kunne, så er den nemmeste måde at registrere det på, det er simpelthen ved, at du finder dig selv igen i kolonnen helt ud til venstre, og så sletter du simpelthen dig selv. Og det gør du på det her lille skraldespandsikon. Det vil jeg så gøre nu, og sige delete. Og så starter du forfra med, når du står på tabellen, og så har skrevet dit navn herude, igen, og så kan du egentlig her søndag den 11. fra 10 til 12, men du kan ikke vinge af. Så hænger det sammen med, at der er simpelthen fyldt op. Der har vi ikke behov for flere. Så hvis det er det eneste tidsrum, du kan, jamen så kan du desværre ikke være frivillig, i hvert fald ikke i forbindelse med caféen. Men du kan vælge alle de andre tidspunkter, eller mellem alle de andre tidspunkter, hvor der ikke er fyldt op endnu. Det er proceduren, når du skal melde dig som frivillig i forbindelse med at Cold Hawaii PWA. Det er proceduren, når du skal melde dig som frivillig i forbindelse med at Cold Hawaii PWA World Cup'en. Vi er voldsomt glade for, at du er interesseret, og håber, at du får det super sjovt. Vi vil i hvert fald gøre vores til, at det sker.